I denne video vil jeg vise, hvordan man finder skæringspunktet for midtnormalerne i en trekant. Vi starter med at vælge punktværktøjet og konstruere en trekant. 3 punkter. Så forbinder vi et stykke mellem de 3 punkter. Sådan. Nu skal vi finde midtnormalen. Midtnormalen finder vi ved først markere lige den igen. Jeg vælger værktøjet her. Sørg for at jeg har markeret et linjestykke. Vælger konstruere midtpunkt. Jeg markerer lidt et linjestykke. Vælger konstruere midtpunkt. Og det sidste linjestykke. Konstruere midtpunkt. For at lave en vinkelret linje på linjestykket, markerer jeg linjestykket og punktet, og vælger derefter vinkelret linje. Dette gør jeg for alle 3 linjestykker. Nu har vi de 3 midtnormaler og deres skæringspunkt i midten, hvor jeg placerer et punkt. Nu kan vi lege lidt med den. Vi ser, at hvis vi laver vinkel B stump, så forsvinder skæringspunktet uden for trekanten. Det samme gør sig gældende, hvis en af de andre vinkler bliver stump. Desuden kan vi også lægge mærke til, at hvis vi bevæger punktet B herop, sådan at vinkel CAB, den er vinkelret, så vil skæringspunktet ligge midt på linjestykket BC. Og det vil selvfølgelig også skære punkt A. Og så har vi en kvadrat. Det samme gør selvfølgelig gældende ved andre rette vinkler.